det, der lever lige nu? Hvem har bare masser af overskud? Hvem er det, der bare ser så godt ud? De unge. Næsten hele dagen, sådan er det altid her i Ældresagen. Vi vil gerne hjælpe alle, som trænger. Jeg vil bare ønske, at dagen var lidt længere. Kalder dig om morgenen, når du sover. Højt på telefonen, det er hvad vi lover. Hjælper dig med IT, kan du ikke se det? Giver den hele armen, internet og UC. Vist med makker, trumfen den er sort, brits hvor ingen snakker, foredrag og kursus, strikkeklub og sang, ensomheden fjernes, du sættes i gang. Kom og vær med i Ældresagens ånd, vi har det mega sjovt, når alle giver en hånd. Besøg og samvær, det er vores højborg, Ældresagen her i Aalborg.